Toyota GR Supra, som i 2019 kom i 5. generation, kan fås i to versioner nu, nemlig både med en 6-cylindret motor med 340 heste, og så sådan en lille søster her med en 4-cylindret motor. 2 liter turbo, og den yder så 258 heste. Men det er en bil, der i den grad skiller sig ud. Her for nylig, der kørte jeg inde i centrum af en af de store byer i Danmark, bagefter en Porsche 911. Og lad mig bare sige det direkte, der var ikke en eneste, der lagde mærke til den der 11'er. Men Supraen her, den fik lange blikke. Der er ikke så mange af dem. Jeg tror, der er omkring 20 stykker, der er blevet solgt, og måske kun halvdelen, der er indregistreret. Det er en bil, der glimrende kan bruges på bane også, nemlig. Og udseendet, jamen der skiller den ikke vandene, fordi alle synes, den er hammerflot. Fræk at se på, men hammerflot. Supraen er jo en to-personers bil, og bagagerummet er ikke noget at råbe hurra for, det er på små 300 liter. Men lidt overraskende alligevel, så kan man faktisk have et par ski med. To par ski kan man ovenkøbet have med, fordi at bagagerummet går igennem ind til kabinen. Så helt upraktisk er den ikke. Toyota Supra er ikke bare en sporty bil, som man har ombygget til en sportsvogn. Det er en sportsvogn, opbygget som en sportsvogn fra bunden. Og det mærkes. Den sluger sving, som en dobbermand sluger kødbider. Og bremserne lever til fulde op til de flotte præstationer, som 0-100 på 5 sekunder og elektronisk begrænsede 250 km i timen på toppen. Og den 8-trins sportsautomatgearkasse sender det hele op i en højere enhed. Og lyden kan en 2-liters 4-cylindret motor yde Supraen retfærdighed. Døm selv.